På SF's landsmøde fik Køge sat et fingeraftryk i det, at den lokale folketingskandidat Jesper Gisli blev valgt ind i landsledelsen. Og Ida Christensen, kommer det til at betyde noget for SF i Køge? Det er i hvert fald helt sikkert. Det, at Jesper Gisli han er blevet valgt ind i landsledelsen, det kommer til at betyde utrolig meget for den lokale partiforening i Køge. Vi kommer til at få insight-information fra ham, og han vil også, og vi vil få et talerør i landsledelsen, så når vi har et eller andet, som vi kan mærke, at vi har behov for, eller noget ekstra hjælp til noget, eller noget viden om et specifikt emne, så vil vi jo kunne henvende os til Jesper, og så vil han kunne bringe det videre med det samme, og det er jo helt fantastisk for os. De vil have et direkte link ind til partiets top, kan man sige. Så det er jo klart, det vil være en klar fordel for SF Køge og så også Køgeområdet i det hele taget. Så det, jeg tror, der vil komme sådan lidt mere en bedre dialog ud af det i virkeligheden, fra landsledelse til vores helt lokale partiforening. Man ved godt, hvad der sker i Køge nu, inde på Christiansborg, og i særdeleshed selvfølgelig hos SF. Det er klart. Hvad betyder det egentlig for en lokal folketingskandidat at sidde i landsledelsen nu? Jamen, det betyder selvfølgelig meget personligt for mig og min kampagne, det er klart. Fordi at jeg får jo, i og med at jeg er med til at tage de tunge beslutninger af partiet, så er jeg selvfølgelig helt inde i, hvad kan man sige, helt inde i magtens centrum i partiet. Og det betyder jo, at jeg jo som de øvrige bestyrelsesmedlemmer i den her landsledelse, er nøglepersoner i partiet. Og det vil sige, at jeg får jo også et helt naturligt indblik i alt, hvad der foregår i det her parti. Så det ruster selvfølgelig mig meget, meget bedre, også vidensmæssigt, til at kunne føre en kampagne og være folketingskandidat. Og forhåbentlig folketingsmedlem på et tidspunkt. Jeg tror, jeg kommer til at se mindre til Jesper Gisli nu, hvor han sidder i landsledelsen. Nej, det tror jeg sådan set ikke. For han har jo hele tiden arbejdet meget i hovedbestyrelsen, og jeg tror ikke, vi kommer til at se ham mindre. Der er jo også det ved det, at det er jo netop en af Jesper Gislis mærkesager, det i forhold til at lave bedre strukturering og organisering af de lokale partiforeninger. Det er noget, han hele tiden har arbejdet på. Og det var også det, hans indslag på selve landsmødet gik ud på. Der havde han 90 sekunder at tale om, hvad det var, han ville arbejde for. Og det var blandt andet en af hans vigtigste mærkesager. Og det har nogle udfordringer. Og der sidder altså mange partiforeninger rundt omkring i Danmark, hvor uden at skulle træde nogle over tæerne, at som ikke måske er fulgt helt med den linje og den hurtighed, der er i politik nu om stunder, som Villy Søvndal og hele SF-billedet er et billede på lige nu, hvis du forstår, hvad jeg mener. Og det vil jeg gerne gå forrest i landsledelsen på at sørge for, at alle er med, og at partiforeninger bliver opgraderet til 2010 over hele landet, ligesom vi gjorde i Køge. Går du også ind for det, man kan kalde SF's nye stil omkring erhvervslivet? Når du siger ny stil omkring erhvervslivet, så er det faktisk ikke helt ny stil. Altså, vi slås jo med myten om, at SF og de der røde sataner, de vil bare brandbeskatte erhvervslivet og husejere og sådan noget. Altså, sådan nogle myter vil man altid slås med. Der vil være myter i alle henseender her i samfundet, også omkring de røde politikere. Det er altså ikke 1930 det her, det er altså 2010.